Så er der alt på Syrus' target. Select den. Hold den banished. Og tanks holder selvfølgelig deres egen target. Næste target det er lige under Syrus'. Kom væk fra den. Så er det på Heffs target. Loxy, hold øje med jeres targets. Jeg skal begynde at liste væk med jer. Kom nu væk fra den. Den eksploderer, så kom væk fra den. Fedest target. Så er det fedest target. Og vi vil gerne have Syrus og Heff bliver tilbage og hjælper Loxy, hvis der er en, der kommer ud af banning. Men I må ikke dræbe dem. Og til dem, der tager vi hver præst i deres gruppe lige også tilbage. Resten går op og hjælper med at heal Maddox, når fedest target er sted. Væk, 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 væk. Alle milis væk. Sådan. Så er det gammel. Yes, så er der på gang. Husk, præsten der hører til Heff og Syrus bliver tilbage sammen med de to. De bliver sådan imellem for at holde dem der væk. Der er ikke særlig mange slots brugt, så det er tilladt at bruge bleeds og så videre. Gerne noget fairy fire på dem og noget swarm. Det er healing på Maddox. Superpone, du healer Maddox også. Jamen, det er i orden. Der er stadig mange debuff slot. Den er ikke vundet endnu. Vi er meget fokuseret stadig. Vi begynder at løbe tør for mana i healerne. Nej, vi har stadig masser af pres. Du har til healer også Maddox, ikke? Godt. Så godt ud. Ja, bare hold den her stil her. Har vi ham. Godt arbejde dernede bagved med Spanish. Stadig masser af debuff slots. Fyr noget på ham.
Kan jeg eventuelt Rogues bruge en Vanish, og så lave en Garrett? Player left. Lady er død. Det vil sige, at vi har en ud af Banish. Den tanker fed. Den er tilbage. Heber har den. Heber har den. Heber har. Godt nok. Når kampen med Gar er færdig, er kampen ikke færdig. Vi skal ned og dræbe Ads bagefter. I'm out of range. Det er ikke sluttet nu, nej. Still recharging. Vi går selvfølgelig ned og tager den, der ikke er Banish med det samme. I need to get closer. Godt arbejde på bar. I'm out of range. I need to get closer. Yes, så er det ned og tage et ad. I'm out of range. Der er flere altså New tilbage. Der er player. flere match tilbage. It's too far away. Jeg tager kun et target ad gangen. To get closer. Den derude nu, den tager vi. Vi bliver nødt til at bestemme os. Fede du vælger, så tager vi den samme som fede. Jamen alle over til fedes target. Kom. Ikke nogen af de andre bliver revanished hele tiden. Jeg kan se en masse skår på alt muligt andet. Det er Doggy's target, vi tager. Derfor den er farlig godt. Jeg har været på target. Og Milis væk. Kom væk fra den. Ny en fed, kom. Fede vælger en, så tager vi den sammen. Tag samme target som fede, med en tank 2. Med en tank 2. Et target. Dårlig banish. Hvorfor får vi en Det var rebound? min skyld. Det var jeg ramt forkert. Okay, men bare hold den. Ikke gå over på det andet, det bliver rebounded. Husk nu at komme væk i tide. Og det er nu. Væk. Go, go, go. Fede vælger target. Tag sammen som MT2.